Hej, jeg hedder Victoria, og jeg bor på Viborg Retssyg. Øh, jeg laver denne video her for at råbe politikerne op på Christiansborg om den nye lovgivning, det vi vedtager i oktober, der gør, at vi får taget vores ydelser og bliver skåret ned i penge. Men hvis man ser på et normalt menneske ude i samfundet, så vil man også være det mest stressende, man kan gøre mod en normal menneske. Det er da at tage deres penge. Altså, og så vil I gøre det mod psykisk syg. Ja, vi er helt indlagt på grund af, at vi er under dom til behandling. Og I hørte ordet behandling. Så det betyder, at vi ikke er i fængsel. Vi er på et sygehus, hvor vi er behandlet. Vi har gældsposter i RKI, og ikke nok på domstolen, som vi skal betale. Og hvordan kan det hjælpe os, når I vil sætte os ned i løn? Jeg kan ikke se, hvad denne lovgivning, som I har tænkt jer at vedtage i oktober, og at den skal starte i januar 2026, og hvordan vi skal leve på dette beløb, 1.725 kroner. Det kan jeg simpelthen ikke se. Det er hul i hovedet. Det stresser egentlig hver. Vi har jo mobil, vi har internetabonnementer, vi har tv-abonnementer, og så har vi gæld til RKI måske. Jeg har en personlig økonomisk rådgiver, jeg skal betale. Vi har briller, der måske skal fornyes. Vi har tandlæge. Så hvad hjælper det os at skære os ned i ydelse, når vi skal prøve at blive behandlet, så vi kan komme ud i samfundet igen? Det her, det stresser os da kun mere. Det er ikke alle, der har familier og pårørende herinde til at kan hjælpe til at betale. Og det er ikke gratis at bo på Retssyg. Altså, vi ryger jo også cigaretter, fordi vi er psykisk presset, nogle af os. Nogle prøver at stoppe. Og ja, i nogle tilfælde er der nogen, der køber stoffer. Men det er ikke, fordi de har brug for hjælp, og de får hjælp. Så jeg kan ikke se, hvad den her lovgivning skal hjælpe os i Retssyg. Fordi mange af os har lavet gældsaftaler med vores gældsposter, og alle de aftaler falder til jorden. Husk nu, vi er i behandling. Vi er også almindelige mennesker, der er bare psykisk syge og har brug for hjælp. Så hvad fanden hjælper det at straffe os mere, end vi er frihedsberøvet? Og så lægge mere pres på os økonomisk. Jeg beder folk i Danmark, og især politikerne på Christiansborg, at tænke sig en ekstra gang om. Fordi det her, det hjælper os ikke. Selvfølgelig er der nogle tilfælde, som vi så i Den Sorte Svane, farser, der udnytter det her. Men så må I fandme stramme op på mentalanklagen. Det skal ikke gå ud over os, der er i systemet. Fordi det hjælper ikke os ikke. Tror I bare, vi lever af vand og kaffe? Eller saftevand? Nej, vi skal også købe vores egen sodavand. Det betaler afdelingen jo ikke hele tiden. Og hvem betaler vores mobil- og internetabonnementer og alt verdens ting? Det er ikke gratis. Så tænk jer nu godt om. Det her lægger mere pres på os, end I tror. Der er mange, der er i panik. Jeg har lavet denne video på retfærdighed i Retssyg. Og jeg beder jer om at høre os. Del det gerne, fordi det her skal stoppes. Jeg slutter af her på Viborg.
I må have en god dag derude.